Hej. Jeg glæder mig lidt til dagens video her nu, fordi jeg har et spørgsmål til dig i dag. Og det spørgsmål, det er kommet her i weekenden, hvor jeg har været afsted i 3 dage på et fantastisk kursus. Et kursus, hvor jeg har skulle fordybe mig i yin-yoga. Og hvis ikke du ved, hvad yin-yoga er, så er det yoga-stillinger, som du ligger i, eller er i meget lang tid. Og det betyder, at dit sind godt lige kan protestere lidt i starten her, eller din krop måske også for den sags skyld. Men hen ad vejen, så vender du dig til at være i det, og så giver dine tanker mere og mere slip. Det hele kommer ned i gear, og der bliver så plads til nogle sådan lidt mere reflekterende tanker. Og det er jo der, at mit spørgsmål opstod. Jeg kom til at tænke på, hvor god er vi egentlig til at holde pauser i hverdagen. Nu har jeg jo godt nok lige været afsted 3 dage, og jeg snakker ikke om, at man skal tage et sted hen for at holde en pause. Vi skal ikke nødvendigvis tage på et yoga retreat til Ruders eller tage i sommerhuset hver weekend. Nej, jeg tænker på de her små pauser i hverdagen, hvor du lige giver dig selv lov til at stoppe op. Uden at skulle have en undskyldning for det. Nogle ryger jo, og så er det en undskyldning for at holde en pause. Men man kan jo godt holde pauser uden at ryge, eller skulle komme med en eller anden undskyldning. Så hvad gør du egentlig for at holde den her pause i løbet af hverdagen? Og hvis ikke du holder pausen, så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad kunne du godt tænke dig at gøre for at give dig selv den her pause, som lige gør, at du kan trække vejret og måske lige mærke efter, hvordan står tingene til. Både omkring dig, men ikke mindst inde i dig selv. Du må meget gerne komme med din kommentar, hvad end det er, hvad du gør, eller hvad du godt kunne tænke dig at gøre, hernede under videoen her, efter den er slut. Så jeg glæder mig til at høre, hvad du har at sige, og så må du passe godt på dig selv. Hej.